kan du høre mig herovre? Nej. Hvorfor? Hej. Ja, ja. Hej, mit navn er Abil. Vi skal jo bare kommentere så højt her. Du kan ikke bare komme herover. Hvor er det dumt? Du kan bare finde mikrofonen til dig. Skal du sige noget, Coco? Jeg har ikke en vigtig øjeblik. Prøv at sige noget, Coco. Så lærer man det bare hele tingene. Nej, Lars, det er min plads. Nej, jeg går herover, Lars. Så kan du gå derover. Kogo, så prøv lige at kigge den, om den kan høre, hvad jeg siger nu. Kan den kigge, hvad jeg siger? Eller kan du ikke lige høre, om den kigger? Hør den godt. Kig om den kan høre. Okay, og de er i gang med at stage strike. Det går bare mega godt. De er valgt i banen. Nå ja, forresten, det her det er Winners Finals til NM6. Winners fucking Finals. Vi er nu hos Ole Mik på loftet, fordi vi er ikke færdigt, da vi bare ved vores rigtige. Og det er kun alle dem, der er nået rigtig langt i turneringerne, der er med her. Op på loftet. Oh, ni, Nick. Kom så, mælkedeller. Eller kernemælk. Nå, det er et blad mod mælk. Mælkeblad. Der er en rigtig sjov historie bag det der mælkesag. Fordi, der var Markus 26-20, han skulle vise Lars, hvordan han kunne rengøre sin computer. Og så fortalte han om, hvordan han hældte en eller anden form for flydende. Oh. En form for flydende. Flydende, hvad kalder han oxygen, medium, ned i. Så på det tidspunkt, da han lige skulle lave bevægelsen for at markere, hvordan det normalt var, han gjorde, så havde han desværre ikke koppen mælk i hånden. Så han siger, ja, men Nick said to go. Nå, ja. Men pointen var, der faldt mælk ned i Lars' controller, og det var great justice. Og der er 7 minutter... Øj! Nej, nu! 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 Nu er han... Nu er du fast. Nu er du fast. Ja. Måske kunne vi også begynde at streame i radioen. Hvad? Streame i radioen? Hvorfor skal vi streame? Vi laver en podcast. Ja. Det er jo sådan en gang, vi lavede sådan en gang, at vi lavede til at give postcast. Det var da meget godt. Det kan jeg godt huske, det var mega dårligt. Det var fordi, det var mega populært at lave podcast. Det var da ikke populært, men det var da bare dem der gjorde det. Det var det, når det sorte spider gjorde, der var helt alle bare sorte spider podcast. Åh! Link klopper ingenting til det der. Det var bosset, der sagde kedelig Lucas, det var kedelig Thomas. Så ved I det? Så ved I det ikke. Oh nej, hvad kan få på podcast? Oh! Er du seriøst? Jeg hørte dem alle sammen. Hvem var det, der havde de der mega lange podcast? De havde... Nej, nu har vi en time lang podcast. Det var her dejligt at ligge og høre til, når man skulle sove. Nej... Så kunne man hente det ned. Skal ikke, når man skal sove, mand. Åh, gør det her! Ej, det er trædeligt. Nej, kan Samos ikke skyde sig missiler ned eller noget? Det bestemmer Samos ikke. Okay. Åh! Oh. Oj! Er det normalt, at Samos bruger sig missiler på den måde, som Simon gør det her? Ja, det er mega godt for Simon. Nu har vi en rigtig kamp. Vi skal spille Mario Party med. Jeg repræsenterer i dag. Han gjorde det! Hvad var det for et grin? Jeg kan også lære.
Bare ikke kæde, jeg bare spiller fede. Hvad skal jeg ikke Ah, jamen, jeg har, når Samus Edgehogger, så hvis Squirtle så kan komme ind, men når Fox, kan, så kan jeg ikke bare komme op og lave nære eller sådan noget for. Det er ikke, hvis Squirtle er en god, at jeg er gift, og jeg kan spille andet. Ja, okay. Oi. Det var ikke det, jeg siger. Nej, hvor er det dårligt. Jeg siger, hvis Fox kommer over, og så op på kanten, kommer over, og lander på platformen, mener jeg. Kan jeg så ikke komme op og lave nyt, er det ikke bare så sikkert? Simon, ja. Du sagde, han skulle tage kassen, fordi han bare stod på banen. Jeg siger, hvis han gør det, og Bosser så alligevel, at han kommer ind på banen, kan han så ikke bare hoppe op og lave nyt trailer også? En af os simpelthen skal wait deres tid, og det kan efter godt have været den retning, så der ikke er nogen retning. Og alt tager i går, så er det jo. Okay. Men hvad nu, hvis Bosser så alligevel at komme op på banen? Det var altså 1-0 til Ike i den her episke kamp. Ja. Det er sikkert money match, er der flere her nu til jer? Pokémon Stadium. Er der flere her nu til jer? Hva? Her nu til jer? Er der flere? Ja, jeg er lige sådan Jonas. Okay. Cool. Og Jonas, han sidder bare. Det er det var lige det, der var en første gang, vi var tidligere. Jeg blev kæmpe på med stadion, så jeg tænker, at jeg ville sige. Og jeg elsker, at jeg tror på. Hvad tror du, hvad er mere? Hvis Simon tager mig her, hvad kan du tage kammer? Simon? Ja. Battlefield. Battlefield? Det er bare det. Man kan ikke høre dig. Kan jeg ikke høre Lars? Nej. Ja, det er underligt, hvis vi sidder først en samtale med en, men ikke. Altså, er det Lars, der siger, at Simon skal battle, ja, eller counterpicke battle? Nej, jeg siger ikke, Det vil han gøre. Simon skal battle. Det er det, han gør, simpelthen. Jeg siger, at Simon ikke battle, det kan han så gøre det. Nej, det er det, jeg siger, han gør det. Ja. Så du synes faktisk, det er en dårlig idé, siger du? Det er faktisk en dårlig idé, siger du? Nej, det er ikke, om det gør. Det er bare, at der er ikke nogen idé, om hvad han gør, Vindel. Og stemningen, den er virkelig høj her i salen. Ja, men der er virkelig, at Jonas sidder og spiller sølv der. Den ene han nu tager efter, den anden bliver flået op, og det er... Jeg har ikke rigtig fundet med den der kamp, faktisk. Den er ret spændende, faktisk. Det er godt afslaget. Wow. Lars, jeg har lidt spørgsmål. Okay. Det er en rigtig god boxspiller i verden. Hvor tit kommer de til at fuldhoppe, i stedet for shorthop? Men det er jo ikke svært at shorthop, altså. Det er ikke dårligt. Altså, ret svært. Så selv hvis det var en fejl en gang imellem, altså at de har tænkt sådan noget, så siger de bare, at det ikke var en fejl. Ja. Der er ikke nogen, der vil have siddet på, så man ikke kan sidde og sjove. Du er mere, det er en af de mere. Bokfar var mega cool. Det er helt stille. Kan den ikke høre mig nu? Jo. Godt nok. Oj, hvor sagde han noget, altså. Hvad? Barbecue chicken. Oj! Du er et edge-up. Du ved ikke, hvor du har. Det er bedste fint, du er. Ja. Det er længere over for det. Nej, det er Lars Baks jakke, du ligger over. Nå, jeg er også et tom. Det er faktisk også en jakke. Samus Roll, er det egentlig godt, eller er det bare mega? Samus Roll, det er ikke... Jeg ved godt, at Roll ikke er godt, men altså... Det er så meget, meget lang tid. Så det er ikke nogen fordel, hun bliver så lille? Nej. Altså, de alle er jo døde, det er Roll. Ja, det er jo lige meget. Det var ikke. Samus Roll, hvad gør det sikkert? Det er så fint. Ja. Han var så smæl og fed. Hvad kunne det ikke have været så smæl og fed? Han var så smæl og fed, mand. Det er bare korrupteret og smæl og dansk ungdom. Det er flere generationer, faktisk. Også Nikolaj, så er det indvandrervinder. Han har fået det. Hvad? Også skal de indvandrervinder. Ja, de har også set den. Det synes jeg, at mig er grinende. Jeg tror altså ikke, at jeg vil synes, at mig er grinende. Men jeg mener også bare Olsen, hvad den synes generelt. Ja, det synes han var det sjoveste i verden. Farvel, Bosse. Har Simon nogensinde vundet en større turnering? Nej, det var nice. Nej. Lars var nej.
Nej. Oj. Oj. Der er ikke strøm til computeren, vi bruger til at optage lyd på, så vi skal lige have sat det til. Are you serious? Oj, Simon. Og 2-0 til Simon. Det var altså også virkelig godt spillet, det der. Altså, han gør det rigtigt. Det må man sige. PS betyder ikke postscriptum, men Pokémon Stadium. Det er sådan en great tvivl. Det er sådan en udbredt fejl blandt mange, at man skriver PS, og så hver så skriver man PSS. Men det er... Nej, men det har jeg set mange, der har gjort i min karriere som skoleganger. Skoleganger? Som kømmeranger. Jeg sagde så skoleganger, hvilket der bestiller ikke rigtig, hvad der hedder. Men det er fordi, så skal man skrive PPS. Post-postscript. Nå, jeg ved, at du skrev PSS. Er det jo ikke mig? Nej, det var godt. Hvem var det, der skrev det? Men det ved jeg ikke. Var det bossen? PSS. Ja, var det bossen? Det ved jeg ikke. Ja. Nå, er der nogen smasher, der har gjort det der? Er det ikke mig? Nu skal jeg bare skrive PSS over alt. Gør du det? Nu skal jeg bare gøre. For helvede. Det er vildt sådan noget. Lars Bart. Nu er der sådan en diskrig herovre bagved, der er udviklet sig med en navn og stelse. Det er sådan en navn for at være mega dårlig til at skrive PS. Og navnet er lidt at stille til for en generelle evne til at ud og skrive, faktisk. Så det er bare mega sjovt. Det er mega teknisk. Jeg er Are you serious? I'm not. Another wall jump. Oh my god. Oh my god, igen. Oh, igen. Prøv at tjekke den. Den der rævel, ikke? Det er da bare mange stops. Der er 4. Det er man kan kæmpe stop. Bum. Og rævel er død. Det er ikke så sjovt. Jeg tror nu er Iggy så gal, at han kunne kvæle en kro. Iggy er så gældig. Iggy er så gældig. Jeg var vred på kvæle, mand. Iggy, hvor jeg er vred, nu kvæler jeg lige. Det er altså også pisse, hvad der kvæle en kro. Det er faktisk overhovedet særlig nemt. Det er nemlig tyk, altså. Hvad skal man være vred? Kvæle en kro. Jamen, man skulle tro, det var en rev, man er nødt til at kvæle, men det er jo bare en ko. Du kan være rev, hvor gamle bliver de egentlig? Ej, ja, det er for bærelsen, ja. Hvor gammel bliver en rev? Kan I også synes, at var det under den her undersøgelse, hvor de spurgte sig, hvor mange mænd danskerne havde i deres køleskab? Så ringede de rundt til forskellige tankstationer og spurgte, hvor mange mænd der var i det køleskab tættes på. Ja, der er omkring 30 liter. Åh, det er meget. Det var mega sjovt, mand. Deres undersøgelse viste, at hvis tendensen med mængden af teenage-feedback ville fortsætte med, hvad hedder det, speed, med den samme procent, hvis I... Det er godt spillet, Bosse. Bosse valgt. Med den samme procent, hvis I fremgang til religion de sidste, var det 5 år eller sådan noget, så ville alle danskere i år 80% af alle danskere i år 2050 være nødt med teenage-feedback. Det er også helt ud. Jeg tror, vi er sjovt. Mew City, mand. Nå. Jamen, er det ikke kun den seneste, man har vundet på? Jo, det er det. Ja, godt nok, ja. Nå, ja. Åh, hvor er det gode, Simon. Se det her. Åh, hvor er det gode, Simon. Jeg synes, at jeg bare faktisk... Det kan jeg også se på.
Jeg grabber det bare på det meste. Det er sådan, både mod Fink Funker og Skalpe, der er ret, at det var F-team. F-team. Satan, mand. Der gjorde også Simon, der synes, at det skulle være. Det var lige det, jeg synes, det blev. Så var det bare mega godt. Og prøv at se, der så rullet der på rullet. Det var ikke sikkert. Nej. Han var meget præcis. Så man skal ikke rulle. Wow. Hver gang du ruller. Så falder det af æblet. Ja, så dør den. Så kvæler Simon en ko. Det er fordi, det er fuldstændig uafhængigt af det. Det er en af de få konstanter, der er. Ja, Tias han til hentai. Det er så sjovt, at vi har sådan en gruppe, vi kan kalde hentai-drenge. Det er meget godt. Det er mærkeligt, der. Når man kan jo ikke have på hentai-drenge, det er det. Jeg skal have det, at Tino skal have fokus. Så kvæl er god. Ja, det synes jeg også, vi skal. Så skal vi bare poste over, ja. Så gør vi Nå, men, så kom ind på Smash Bros, lave sådan en tråd, hvor der står, når du bliver ramt af Firefox, så bliver du så sur, at du er god. Og så sætter du bare Simon spillet ind. Hvordan siger du kone, når den bliver klagt? Ja, vi er nok ikke blød, men Det kan du ikke sige noget, hvis du kvæler den, den har ikke noget i luft. Med som helst, samme bud. Hvad var det sgu noget? Det var, så skal du bare slippe lige fra dør, så... ja. Kampen er mega lige. Simon lidt foran nu, har fået lidt momentum. Og det der... Åh, hvor er det godt lige! Well, dark, men ja. Åh! Er du lige 10? Oh my god. Det er folk, du har. Tag en nip. Simon er bare med i god. Men jeg har godt spurgt en gang, men jeg har glemt, hvad jeg svarede. Vil det den første store tillæg, Simon vinder? Jo. Er det generelt bare den? Hvis han vinder. Jeg sagde også, hvis han vinder. Det er jo ikke engang... Jeg sagde, hvis han vinder. Nej, det er godt. Det er første, han vinder. Jeg sagde, hvis Simon vinder. Jeg tror ikke, jeg sagde... Vi har det på bånden. Ja, vi har det altså, men jeg har jo ret, så det er bare jeg, der kommer til at vinde over. Jamen, jeg har ikke... Jamen, det eneste andet af tjernet, så skulle jeg have sagt, når Simon vinder. Det sagde jeg jo ikke. Jeg sagde, hvis Simon vinder. Nu kan jeg da ikke engang huske. Hvad er det? Det er skidesmart, det der. Det var også ret sjovt, det der. Men nu kan den mega tæt. Igen. Og det er bare... Simon, kom nu, Simon! Oj! Jeg kvæler en ko! Kvæl en ko! Oj! Og Simon er i Grand Finals! For som jeg selv til Lusens Lars, du skal spille med ham nu, det samme. Ej, men skal også have 5 minutter.